20-årige Anastasia bor i Vejle og er en pige, der går meget op i sin krop. Min krop er fuldstændig fantastisk, og jeg gør også rigtig meget for at holde den. Jeg træner hver dag, og jeg plejer den. Anastasia er vegetar og bestiller en datekød fra menukortet, kan det få fatale konsekvenser. Hvis en fyr han spiser kød ved første date, så kan jeg godt finde på at bare afslutte daten, for så er der overhovedet ikke noget for mig. Anastasia læser jura, så manden i hendes liv skal have noget mellem ørerne. Jeg skal have en fyr, der er mindst lige så intelligent som mig, for ellers kan vi overhovedet ikke kommunikere sammen, og det fungerer bare ikke. Anastasia skal på date med 21-årige Eivind, som hun har mødt på Facebook. Anastasia stiller høje krav til sit udseende. Så inden daten tager hun til frisøren sammen med sin søster Belinda. Mit hår betyder utrolig meget for mig, og det er på mange måder mit kendetegn, og derfor så er det også bare vigtigt, at det sidder rigtig godt. Glæder du til i dag? Helt ekstremt. Jeg har studeret ham lidt på Facebook, og jeg synes, han ser godt ud. Jeg synes, han har et godt CV også. Okay, hvad laver han? Han læser sådan noget, et eller andet på uni oppe i Aarhus. Jeg kan godt lide at sige, at det ikke betyder noget, hvad en fyr laver, men det betyder alt, og at en fyr han er gang i noget, og han ikke bare sidder og spilder sin tid diverse steder. Anastasia, hun er meget kredsen, fordi hun ved godt, hvad hun vil have. Hun har jo høje ambitioner til livet, og det vil hun også have, at hendes kommende kæreste skal have. Vi skal ind på økolariet, lidt herhen af. Og så tænker jeg, at vi skulle have noget, selvfølgelig noget økologisk mad bagefter. Det er utrolig vigtigt for mig, at en fyr han går op i økologi, fordi at det handler om miljø, og det handler om dyrenes velfærd, og det handler om, at han tager stilling til de ting, han går og foretager sig. Så du har store forventninger til ham? Jeg har virkelig store forventninger til ham, men jeg glæder mig også helt vildt. På et tidspunkt tænkte jeg, at økologi var vigtigere end sex, men det fandt jeg ud af, at det var det ikke. Men økologi betyder virkelig, virkelig meget for mig. Hvis daten går halvt så godt, som jeg ser ud, så er det helt perfekt for mig. Tusind tak for i dag. Og god dag. Tak. Hej, hej. Hej, hej. Og så er Anastasia klar til at møde Eivind. Hej. Hej. Eivind. Anastasia. Godt, du kunne komme. Da jeg kommer gående, så tænker jeg bare, wow, han er virkelig, virkelig flot. Han har de smukkeste øjne, og han har sat håret, og han ser rigtig godt ud. Jeg tænkte måske ind på det her videnscenter, økolariet, fordi jeg går meget op i økologi. Okay. Det ved jeg ikke, hvad du siger til. Jamen, det gør jeg også, og det vil jeg gerne. Det lyder rigtig, rigtig godt. Om lidt i Forlægger til Love. Jeg kunne bare ikke lade være med at slå mig selv, fordi jeg er sådan, ja, jeg er fræk, ja. I Vejle er Anastasia på date med Eivind fra Aarhus. Økologi betyder utrolig meget for den 20-årige jurastuderende. Og det er vigtigt for hende at finde ud af, hvad Eivind mener om emnet. Hvad betyder økologi for dig? Det er noget, jeg tænker på. 80% af de varer, jeg køber umiddelbart, det er økologisk. Udover måske sodavand, tror jeg. Eivind er langt over gennemsnittet med hensyn til sin holdning om økologi, og jeg er super tilfreds med hans holdninger. Men ellers så mælk og alt, især med dyrevelfærd og sådan noget. Det støtter helt sikkert økologisk. Æg også. Synes du ikke også, det smager bedre? Helt sikkert. Ja. Men man kan smage betydelig forskel. Ja, lige præcis. Uden tvivl. Ja. Hvad med dig? Det er også bare... Ja. Det er nok lidt mere end 80%, men ja. Ja. Jeg synes, at der er rigtig, rigtig god stemning imellem os. Han virker til at være meget ærlig. Han er ikke bare en person, der følger strømmen. Han har sine egne holdninger og er rigtig god at snakke med og lytter virkelig interesseret. Hvad laver du til daglig? Jamen, jeg er produktionsteknolog. Eller jeg er ved at uddanne mig til det. Og det er? Jamen, det er faktisk lidt af hvert. Det er sådan produktudvikling og virksomhedsdrift. Og der er så mange ting, men det kan jeg jo vise dig en dag, hvis der er. Jeg synes, det er godkendt, at Eivind læser til produktionsteknolog, fordi at, det vidner om, at han har gang i noget. Det er heller ikke noget, alle læser til, så han har igen ikke bare fuld strøm. Hvad med dig? Jeg læser jura op i Aarhus. Ja. På andet år. Og jeg spiller også rigtig, rigtig meget musik. Det har jeg egentlig altid gjort. Altså både klaver, og jeg har været med i Legoland Garden. I hvad? Legoland Garden. Okay, så det er du super skarp til. Ja, det synes jeg. Jeg stoppede sidste år med at få undervisning, fordi at, jeg synes, jeg kunne så meget selv, at det var ikke nødvendigt, at jeg fik nogen til at lære mig noget på den måde. Ja, okay. Spiller du noget musik eller noget?
Ja, men jeg har et lydstudie hjemme, faktisk. Okay. Laver jeg beats, som min kammerat, en rapper. Så når vi har tid og lyst og er lidt fulde, og så går vi derned, og så hygger vi. Det betyder rigtig meget, at Eivind han går op i musik, og at han vil producere det i fremtiden, og at han bruger tid på det, og ikke bare hører det til og fra arbejde. Så har jeg bestilt et bord på sushi-restaurant, Okay. hvor de laver noget vegetarisk mad, fordi jeg er vegetar. Okay. Så tænk på, om du vil med derned. Det kan vi da gerne. Ja. Indtil videre synes jeg, at daten har været rigtig god, og det er langt over standard, og han virker rigtig, rigtig sød, og jeg glæder mig til at få nogle timer mere med ham. Anastasia skal ud at spise med sin date Eivind, der indtil videre har levet op til hendes høje forventninger med sine flotte øjne, sin musikinteresse og holdning til økologi. Hvor ser du dig selv hen i fremtiden? Det ved jeg faktisk ikke. Ikke, at jeg ikke vil være produktionsteknolog, men altså, jeg vil gerne ud at rejse. Jeg vil gerne til Sydamerika og bo i mindst 3 måneder, og måske noget velgørenhed. Jeg synes, det er belastende, at Eivind han ikke ved, hvad han vil nu. Altså, jeg ved 100% hvad jeg vil, og hvad jeg laver de næste mange år. Så det, at han er så usikker på det plan, det gør mig usikker. Hvad tænker du så med børn og sådan noget? Jamen, der er alt for mange af mine venner, der lige har fået børn. Der bliver snakket alt for meget om børn lige pt. Det er lige før jeg får nok af børn. Det skræmmer mig virkelig meget, at Eivind han allerede er blevet fyldt op af børn, ved at hans venner har fået børn. Så tør jeg overhovedet ikke at tænke på, hvordan det vil blive, hvis han selv får børn. Hvad leder du egentlig efter ved en pige? Jamen, jeg leder efter en pige, der kan fylde det resterende. En, jeg kan tage ud og få nogle nye oplevelser med, og bibeholde minderne for resten af mit liv forhåbentlig. Jeg bliver overrasket, da Eivind siger, at han gerne vil bruge en kæreste til at komme ud og opleve verden med, fordi det behov har jeg overhovedet ikke. Jeg har set de ting, jeg umiddelbart vil se. Jeg skal være her i Danmark de næste mange år. Mit indtryk af Anastasia er, at en super sjov, sød pige og sjov form for humor, som jeg forstår mega godt. Eivind er rigtig sød, og han ser godt ud, og han består min økologitest. Det var super dejligt at se dig. Ja, lige meget. Tak for i dag. Ja, selv tak. Kom godt hjem. Ja, tak. Men jeg vil ikke se Eivind igen, for han ved overhovedet ikke, hvad han vil i fremtiden, og det passer ikke rigtig ind i mine planer.